her, og vi har en gæst med. Ja. Og i dag skal vi lave kage. Hvad skal vi lave i dag, chef? Kage? Ja. Okay, hvordan gør vi det? Altså, aner jeg ikke, hvad værsen der har fået. Okay, James han er herinde i køkkenet, du ved, han ruller det hele, det er rent bygget op i den her. Ja, vi tager en standard kop her. Ja. Og så skal vi have noget mel og noget sukker, er det ikke sådan? Jo. Du ved. Og det, så skal vi også bruge sådan nogle her pasteuriserede æg her. Pasteuriserede æg. Fordi at vi vil ikke have ondt i maven, vel? Så vi har købt noget pasteuriseret bøsse. Ja, og så har jeg købt noget marabu for lige at... For lige at være bøsse. For lige at pifte den lidt op, du ved. Ja. Hvad er det? Så tager vi noget af det her mel her. Nej, fuck, det skal vi ikke, det er ikke forkert. Lort, vi tager en anden kop. Ja. Skal der ikke sådan noget smør i eller sådan noget? Er det ikke det, der skal i? Ja, der skal også smør i. Okay, find noget smør. Er det det her? Den der står der. Ja, fair nok. Er det herinde? Smør? Ja, det er det. Og så er det sammen med sammen bare. Jeg går der står kærgården her. Husk nu, at jeg kan om det er... Men det er det ikke. Det er kærgården til luksussmør. Ja. Vi har sådan en god klat smør her. En rigtig smør. Premium smør. Du ved. Og det er cirka sådan... Ned i. Ja, smør, ja. Tager smør. Putter det ind i mikroen. Så skal den bare have et minut eller sådan noget. 30 sekunder, du ved. Ja. Vi skal se noget. Ja. Okay. Ja. Og det vil gøre så bare lige først her. Så tager vi det her og blander det op her. Ja. Og vi skal lige have et æg her. Jeg ved ikke. Det tager jeg. Philip, bare rolig, Philip. Okay, fuck. Og så åbner vi det her lort her. Og så klar. Så er der sådan noget, der ligger noget nede i. Det skal ned i koppen. Ja, så er der sådan noget juicy. Sådan der. Og så er der ned i koppen med det. Det er skide ulækkert. Det er fucking lækkert. Okay, og så kan vi høre smøren færdig her. Og så det vi gør, det er, at vi lige smider det her ud for at have lidt over. Så er det smør. Ja, så. Ned i. Bum, bum. Nej, det er surt. Vi laver video. Det kan godt være. Så tager vi noget af det her mel ned i. Bum. Splat. Jeg ved ikke, hvor meget mel skal det med mel i. Cirka 2 spiser. Cirka sådan her. Cirka sådan her. Cirka 3 spiser. Skal der noget det? Cirka hvad her til? Agtigt. Så skal vi have det her luksusmør ned i. Det er rigeligt med kakao. Ja. Skrid. Så tager vi noget sukker. Jeg skal prøve meget sukker. Så meget sukker, jeg slet ikke fatter. Ja, den er helt ikke. Jeg skal have 3 det her i. Spiseske. Sådan der. Så skal det bare gøres rundt. Ja, det skal jeg. Fuck. Og så... Du tror, det tager sig fucking lort. Ja, det sviner jeg lige så. Og så får... I kan også bare bruge sådan noget standard kakaomælks opblandingspulver, du ved. Fy for helvede. Ja, så ser det sådan her ud. Den er fandme dårlig. Slet mælk. Hvad skal der i? Det er mælk. Mælk? Ja. Det er lige til at lige give den, du ved, standard. Hvad med det der milk eller mjølk chocolate der? Der kan blive for tynd. Det er fint putt for mig. Ja, Philip, prøv at se, jeg har faktisk en idé. Prøv at se, vi tager sådan en... det var noget lort. Nå, fordi ellers tager man sådan en kartoffelskræller, ikke? Okay. Ja, så skal vi bare have. Kartoffelskræller. Ja, så laver vi sådan nogle... ja, det skal være skide lækkert. Så bare ud her. Ja, det skal bare ud. Det er en luksuskage, jeg tror. Det tror jeg kraftigt, at det bliver. Sorry. Nej. Det er lort. Så der, så er det luksus. Så kan man lige gøre det, at man lige hurtigt skriver navn på den her, fordi det er jo skide træls, når man står og skal lave kage næste gang, og så ens mor bare har taget alt det her. Det gider den ikke. Ja, hør. Ja, det... Jeg hører Kom nu. Lortekage. Fuck, hvor er den skarp. Altså lige husk at bare kanterne her, ikke skide skarp. Så tager vi noget af det her, og drysser stille og roligt over, fordi så bliver det luksus. Jo. Lad os se. Sådan der, ikke? Så er det sukker over. Bum, bum, lige drysser. Jamset. Ja. De kalder mig Jamso. James og mafioso. Fortæller ikke penge, så er det gas. Så det er der, tænker penge, jeg slider væk fra en stol. Ingen fatter, hvad der foregår med det gæster, der hvad. Så er det bærter, hvis vi danser, der ikke svar. Aner med vi blot penge. Bum. Seriøst. Gør det. Ja, og så okay, 2. Ja. Så laver vi lige sådan her. Så gør jeg sådan her. Jeg så smelter det omgå også. Ja, det ser luksus ud. Ja. Hvis det overhovedet kan.
Sådan der. Jeg ved ikke om det her det kommer til at blive godt. Det ved passer. Det bliver sådan noget fucking lort sikkert. Så gør sådan der. Og så kan man gøre det, at man lige smager på den her muffin. Ja, hvis man er fed. Så, og så skal den bare ind i mikroen, så skal den faktisk kun have 2 minutter. Det er der faktisk lidt mindre, men put den bare i. Og så bare lige noget vand. Ja. Ja. Yes. Ja, hvad er det her for en blog, du har åbnet? Det er faktisk en blog, hvor man laver alt muligt mad. Ja. Så for eksempel... Hvor du simpelthen hyrer folk, som godt kan finde ud af at lave mad. Så siger du bare det. Ja. Så siger jeg bare, at det er det, man skal gøre. Fedt. Det er jo nice. Ja. Jeg er lidt blød i min, men det er ligegyldigt. Okay. Ja, så er den skåret ud. Det smager rigtig godt. Og som sagt, det er så nemt at lave, man kan bare lave en kop, hvis det er et problem. Og så er der kage. Tak fordi du var med. Ja, tak. Ud til Patrick. Følg ham. Og synes godt om. Ses. Ses der.